Hallo alle sammen, og velkommen til Spyplant, der sidder og spiller på sin singleplayer-verden. Jeg hedder som sagt Spyplant, og det her det er en ny channel, og jeg vil meget gerne spille noget Minecraft for jer. Jeg er dansker, som I kan høre, og det bliver en fuldkommen dansk channel. Det her det er en lille ny verden, jeg har lavet, som vi kommer til at spille på hver gang, at jeg recorder. Så bliver det den her verden, vi spiller på. Og ja, det bliver en meget kort video, for jeg skal se, om I kan lide det. Ja, og det er vel bare det. Så lad os komme i gang. Jeg har noget herinde, og jeg har også noget herinde. Lad os lave en... jeg skal lige prøve noget. Altså, jeg vil gerne forklare lidt om mig selv. Jeg hedder Morgan, i virkeligheden. Jeg er 14 år. Jeg bor i Danmark. Sådan i Danmark. I København. Og jeg... sætter vi nogle torches. Og jeg er lige begyndt her for nylig med den skal ikke være der. Jeg er begyndt her for nylig med at spille Minecraft som en ting jeg gør tit. Altså i starten der var det bare noget, jeg er heller ikke så god til det endnu, men det skal jeg nok blive. I starten der var det bare en ting jeg gjorde, fordi mine venner sagde jeg skulle. Men så fandt jeg ud af, at det begyndte at blive rimelig sjovt. Så nu spiller jeg det, og jeg håber at vi kan blive gode, og I kan også forklare mig nogle tricks eller tips og sådan noget, hvis I vil. Jeg har spillet spillet før, og I skal ikke være bange. Jeg kender alt til, hvad man skal. Men altså, måske kender jeg ikke lige sådan nogle små fif, sådan alt. Så hvis I kunne hjælpe mig med nogle små fif, hvis I kan se, at jeg for eksempel på et eller andet tidspunkt gør noget helt forkert, eller ikke gør forkert, men måske gør noget, som jeg kunne have gjort hurtigere. For eksempel lægger det her op sådan her, eller for eksempel lad os sige lægger et eller andet. Jo, vent, jeg har faktisk en god idé. For eksempel, det var ikke der, det var derinde. Hvis man gør sådan her og lægger det her, og man skal bruge 5 grill eller et eller andet, og så I gør sådan her hele tiden, og så vil mange af jer nok sidde og råbe ind i skærmen og sige til mig, at jeg skal klikke med venstre og højre, og så gør jeg det. For eksempel sådan nogle ting, så bliver det meget hurtigere gjort. Det var heldigt, at jeg klikkede. Sådan nogle ting. Så sådan nogle ting må I gerne fortælle mig, sådan nogle fif-agtigt, så jeg kan blive lidt bedre. Men det bliver en meget kort episode her. Nu designer lige mit hus. Fordi jeg vil gerne vide, om I kan lide det, og smid et like, hvis I kan lide det, og ja, det er vel egentlig det. Så gør jeg lige det her færdigt, og så tror jeg faktisk ikke, der er så meget mere, jeg vil sige. Subscribe også, og fortæl jeres venner, at jeg findes, så vi kan blive en stor channel. Ja, der var faktisk ikke så meget mere. Så vil jeg bare sige, vi ses, og jeg taler med jer næste gang. Hej!